Jørgen Jensen, hvad fanden er det der? Du har det foderskole her. Du ved udmærket godt, at det er galt. Eller fanden også din tøller, hvad er det der? Ja. Hvad er det der? Tak for vejen. Hvad skal vi der? Jo. Du får det godt af, og det er en bukser der, ikke? Nej. Nej, kan du bare gøre, hva'? Rolig, det er fedt, hvad der gør. Ned med jorden! Ned med jorden, det der! Hvor de hænder ned? Og dig, de her, hvor de var! Nu! Løb dig regnet, så vær du. Så vær en soldat i militæret. Ja. Så vi vise det. Hvid tøj. Væk med! Og så ned med jorden. Så har du også pige. Hvad er det? Det er der ikke noget til, så må jeg tage en samme tur. Og det er godt. Op og stå. Kraft, du vil være heldig med. Det er der, du tænker noget af dag. Det er det, der er herren. Så er det ikke nok. Så skulle du bare med basukaerne lige. Det håber jeg, du står. Støje! Ja, ja. Det er godt. Stand. På så i tøjeren. Og de bukser her. Nej. Det er bukser. Hvad? Det er blæt dig, det er de blæt, det er.